helt det her roet, man. Og hvad laver du? Jeg danser lige med. Okay. Skal vi lige se. Nu filmer vi. Ja. Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil lave det her sminkebord. Lige her. For længe, da det her spejl det er rigtig langt. Jeg vil gerne have et spejl, der er mindre. Men det er ret svært, fordi et spejl det skal være midt. Det er lidt svært. Sådan der. Og så kan man egentlig bare lægge alle sine makeup ting og sådan noget. Så det vil jeg gøre nu. Hvis jeg spørger dig, vil du med mig? For den røv, den er perfekt, og den sidder som den skal. Du kan få, hvad du vil, og du skal have, hvad du skal. Hey, hey. Så tag det af, jo tag det af. Jo tag det af, jo tag det af. For hun tror på sig selv, hun går ikke rundt og tigger. Den her pige er selvsikker. For hun går hjem alene, når timerne bliver sene. Hun er ikke typen, der bare spreder benene. Så jeg sagde til hende, jeg sagde, at du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig. Hun er en 12 ud af 10'er. Hun findes ikke på skalaen, de andre er en 9'er. Ikke en fuck for hvad alle de andre siger. Hun visker i mit øre, mens de andre piger skriger. Det kunne blive os to, for hans røv den er fine. Jeg har penge, vi kunne køre fra mig til Strandvejen. For hun tror på sig selv, hun går ikke rundt og tigger. Den her pige er selvsikker. For hun går hjem alene, når timerne bliver sene. Hun er ikke typen, der bare spreder benene. Så jeg sagde til hende, jeg sagde, at du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig. Jeg får lov til at fjerne min makeup, og det gør han med eventuelt jomfru olivenolie, vådservietter og eventuelt også den her alt i en rens. Okay. Så det er den her maske, som er self-feeding, og den skal man have på i 10 minutter, ikke? 10-15, ja. Nå, det har han læst. Okay. Ja. Hvor står det? Står lige der. Ja, okay. Du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig. For tilbud, for din røv den ser perfekt ud. Du har en kæmpe røv, og du får tilbud. Baby, du ser perfekt ud. Så hun går hjem alene, når timerne bliver sene. Hun er ikke typen, der bare spreder benene. Så jeg sagde til hende, jeg sagde, at du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig. Yeah.